Velkommen til min kanal. Det her er min første video. Og i dag skal vi bare gå rundt her. Jeg er lige kameraet om, hvis jeg kan. Nå, det kan jeg jo bare ikke her. Ærgerligt. Næste video, så vender jeg kameraet om. Det er lidt bedre. Men okay. Så er der nogle huse derhen. Der er en frø der. Ja. Vi skal bare gå rundt. Og rundt og rundt og rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. I ser ikke skraldespanden. Jeg sender ikke direkte, så det ved jeg nok ikke. Hej. Så nogle der is, dem har jeg. De der trekant cola is, dem har jeg derhjemme. Men ja, hvad var det? Nå, det var bare en gammel dame. Jeg kommer ikke til at lave nogle uhyggelige videoer. Men lige før så hørte jeg altså et hudsynning. Kommer til at lyde lidt anderledes på kamera. Men det er fordi lyden er lidt mærkelig. Ellers var det bare min gamle kanal, der var lidt mærkelig på grund af, at jeg brugte en tablet. Her så bruger jeg min telefon, som faktisk ikke er en normal telefon. Det er faktisk en en arbejdstelefon. Ja. Ellers er der en lille dims der. Der er en vej dernede, men okay. Men ja, jeg bliver advaret. Næste video, så vender jeg altså kameraet rundt. Sådan her. Whoop. Jeg kommer til at være meget mærkelig nu, når jeg kan have en kanal fuldstændig igen. Det her, det er lidt uhyggeligt. Det der er lidt uhyggeligt. Der er lige nogen, der talte derovre. Hørte I det? Det er nok på husen derovre. Som I også vidste jo lige før. Nu er det gået 2 minutter. Siden jeg startede den her video. Sidder hun. Kan du snuse? Mm. Kan du snuse, om der er nogen, der har en hund? Hej. Vi har en hund derhjemme. Nå, så skal hun lige finde ud af, hvad det er for noget. Ja. Ja. Så skal hun lige markere et område. Ja, lige præcis. Ikke? Der kommer nogen andre. Ja. Der kommer mange hunde her omkring, så man kan se der. Ja. Og der er det. Hunden har lavet en sti. Ja. Og det meste i hvert fald. Men ja, så er der nogle klatre ned her. Det her, det er forresten ikke bare sådan, så det er, at I kan se det. Jeg håber, jeg får nogle likes på min video. Og igen, det her, det er min første video. Og det her, det er også til at vise min mor det. Og hende der, jeg dalte med lige før. Og det er en sød hund. Ja. Det er mærkeligt. Der er en busk her. Som jeg ikke gider at gå så meget i nærheden af. Jeg har lige været på legetur faktisk. Det her er en af mine længste første videoer. Alle mine videoer kommer faktisk til at være omkring så langt som den her video kommer til at være. Der er en sten. Der er nogen derovre, tror jeg nok. Jeg tror, der er nogen derovre.
i den næste video skal jeg nok love at vende det rundt, sådan så I kan se. Hør det der? Sådan så I kan se resten af tingene. Nu ser jeg de flotte blomster, på, hvor jeg ikke har taget på dem mere. Wow. Wow. Jeg har handsker på. Det er derfor, det bliver lidt mærkeligt. Jeg kommer altid til at have de her handsker på, når jeg laver videoer. De cykelhandsker. Ja. Der er mange flotte blomster her. Helst, jeg vil helst ikke træde på dem. På nogle af dem. Der er fugle overalt. Skal jeg sige, det er der tre. Det er næsten helt rubbedum. Men fuck, det er ikke hende der, jeg mener. Jeg sværger, at jeg så et eller andet derovre. Hvis I kan se godt efter lige herovre, så kan I se, der er en trampolin. Lige der. The fuck. Undskyld, hvis det her faktisk er lidt uhyggeligt, men... hvad der sker lige nu. For det meste af tiden, så kan jeg overhovedet ikke lide at være alene. Jeg hader at være alene. Men jeg vil helst ikke have andre folk, der ikke vil have det på kamera. Jeg spurgte ikke rigtigt, men det er lige meget. Om jeg måtte få hende med på kamera. Nu er det gået 6 minutter, siden jeg startede den her video. Men ja, jeg håber, vi kan få den her video op til 10 minutter. Jeg håber virkelig, som I virkelig, virkelig, at I ser til enden af alle videoerne. Jeg har ikke rigtig nogen specielle introer eller outroer. Det kommer jeg så heller ikke til at have, for jeg bliver lidt meget ældre. Jeg er kun 10 år. Det der store R, der er for min channel, det står for Ronny, på grund af det mit navn. Ronny. Jeg er lidt fjollet. Det er så flot blomster. Og de der, hvor de ikke har taget på mig. Jeg omringer. Mælkebytter og alt muligt. Okay. Men det kommer omkring til at være slutten af videoen alle sammen. Farvel. Vi ses en anden gang. Den blev ikke 10 minutter lang, men farvel, og vi ses i gruppen Boos.